Tillykke, du er netop blevet valgt til formand. Hvordan har du lige nu? Jamen det er jo sådan en helt fantastisk følelse. Først en masse følelser ind i det, og så sige ja, så lykkes det. Det er det her, vi skal. Og hvad bliver det første, som du har tænkt dig at tage fat på? Jamen, vi skal ind og have fat på den struktur, vi har, og få den op på plads igen på baggrund af alle de omvæltninger, der har været. Og på hvilken måde kommer lejerbrugsbrugere især til at mærke, at du er tiltrådt som formand, både på kort sigt og også på længere sigt? Ja, på kort sigt kommer de til at mærke, at vi kan have styr på de ting, der ligesom på baggrund af sambo-projekt og så videre har flyttet lidt, så vi kommer op i kadence igen. Og på lang sigt, så er det en udvikling af lejerbrug til den organisation, som jeg ser, det skal være for vores beboere og vores medlemsorganisationer skal i centrum. Tak skal du have. Godt.